Hej, og velkommen til en ny video på kanalen. Lad mig forklare, hvad der foregår her. Jeg har, jeg har kastet en snebold på NVMO, eller Alpha 03, som helt tilfældigvis er ledelse. Og han fløj bare op i taget. Og du kan se klippet her. Hvad fanden ligger der her? Snebolden! Det er mig, der kan lagt dem der. Du tager dem ikke. Ej, gjorde du. Det gik jo ikke så godt. Og så endte jeg med at komme op på kontoret, og så ser man, hvad der sker. Mange tak, fordi du så med og støtter kanalen. Det sætter jeg stor pris på. Ned videoen. Værsgo til plads. Nej. Ja, hvad kan jeg gøre for dig? 03. Hvad er det for? Hvad for? Helvede. Nå her. Det er ikke så smart, det du laver der. Giv mig de to. Gå lige over til vores reol. Ej, det var ret sjovt, den der på snebolden der. Hvad laver du? Hvad laver du, 03? Shit. Nå. Hvad laver du, 03? 03? 03? Nå. Hvad nu? Du har været i Messi et lille stykke tid nu. Ja, det vil jeg jo fortsætte med. Og vil lave mit gode arbejde. Ja, det er jeg så ikke sikker på. Hvad? Hvad snakker du her? Kan du se, hvad jeg har i hånden her? Det er en notepad. Ja, men kig på, hvad der er på papiret. Det kan jeg sgu da ikke se, mand. Det er en blokerende skærm. Kan du se det nu? Men ved du hvad? Jeg tænker ikke, det er nødvendigt, at vi bruger den endnu. Nå, endnu? Jeg putter den tilbage. Nå. Så får den lov til at blive låst inde i en lille stykke i noget tid igen. Jeg er ikke ved at fyre dig, Ejkel. Til gengæld så vil jeg give dig en bonus. En bonus? Varm. På 10.000. På 10.000? Nej. Du skal lige huske. Yes! Du skal bare lige huske, hvad der er. Jeg får en bonus, mand. Var du ved at dø? Jeg var ved at få et hjertestop, mand. Hvad så? For min bonus? Få den her. Overgitter den. Nej, 18.000. Nej, 118.000. 1 Det er krone. kun en. Ja, det er fordi den fattede hat. Kun 1 krone? Ej, det er altså ikke for godt. Det er for dumt, det der. Det gider jeg ikke. Det er sgu ikke. Plads i dine lommer. Du har ikke plads i dine lommer til, at jeg kan give dig det. Nå, det er fordi, jeg har en kørestol, den der. Det tror jeg lige, du smider, så jeg kan give dig den. Prøv at give mig det nu. Værsgo. Hov. Au! Jeg troede det var sådan en lås der. Så, ja. Det går nok. man. Det var simpelthen alt for den her video. Tusind tak fordi I så med. Og tjek lige min Discord ud. Den ligger nok i beskrivelsen. Og så smutter jeg nu.